spørgsmål, det var, hvornår var den? Ja, den startede den 14. juli på tokyotelefan.dk/forum, som faktisk hed noget andet dengang, men skriver med på tokyotelefon.dk. Ja, det behøver jeg ikke sige. Nej, men altså. Nej. Men, ja, og så med TH, så startede rollespil derinde. Ja, så ville vi høre med. Og så blev det sådan lidt for frækt til at være på forum, og så fortsatte vi over med den, og så... Og en container. Meget. F89. Kreativ proces, når man skal. Så ja, nu bliver de altså meget nysgerrige. Ja. Og nu er den på, hvad var det? 355 A4 sider. A4. Word. I kan godt glæde jer. Sammy, I har ret. I har ret, Sammy. Jeanette! Det er mig. Har ikke fået skrevet sit post Det er min gode person, Emma. Jeg synes, jeg elsker Emma. Jeg elsker Emma. Det gør jeg. Det gør jeg. Det er fantastisk. Fantastisk. Og hvad er det? Stumbil. Bill. Det er spændende, man er svag. Ej, det er godt Bill. Han er helt okay. Han fungerer godt sammen med Emma. Synes jeg. De matcher. Det er også det der pointen, ikke? Du skal bare have ham til at være lidt mere hardcore nogle gange. Ja. Ellers så er han helt okay. Så er han faktisk. Ja. Rigtig dejligt. Ja. Man bliver videre. Man bliver videre. Var han vild? Hvad synes du er vild? Han er fantastisk. Jeg kan godt lide ham. Og jeg synes ikke, han er for svag. Det er kun fordi, at... Ja. Man kan lade være med at nævne her. Ja. Det er kun derfor. Bip. Og hvad synes du om Emma? Jeg synes Emma, hun er en fin pige. Hun er fin. Ja. Hun er en meget kompliceret pige. Det er hun. Med alt det der med moren og det der. Så det er sådan lidt... Finder jeg også ud af senere. Ja. Så er det sådan lidt... Man skal sådan være forsigtig. Det er ikke et ord. Forsigtig hedder det også på normalt dansk. Ja. Sådan. Hun er sådan... meget... sart. På en måde. Ja, Men det er helt okay, fordi det passer jo godt sammen med Bille, som godt kan ja. passe på sin pige. Nemlig. Say tøsen. Say tøsen. Nå. Og Tom. Ikke. Say tøsen! Mädchen! Hold nu kæft, Jeanette, han er ikke en skid tøs. Godt vildt! Hvis der er nogen, der tøser, så er det kraftedet med bi. Så er det tit. Altid. Eller sådan næsten er det ikke. Altid. Jeg føler an på mig tid. Bortset fra, når jeg er fesen. Og ikke har så meget tid op på skole. Men det er altid mig, der puster. Altid. Jeg har næsten aldrig et pustning. Altid. ja. Hende er langsom. Som alle de andre videoer, de siger til det der, så det er smart at skrive mere, end hun gør. Du skriver sgu lige så meget. Nej, jeg skriver mere. Du er bare hurtigere. Jeg skriver bare hurtigere. Derfor jeg skriver mere end dig. Ja. Det er fordi, du Kan jeg ikke skrive? Jeg kan ikke skrive mere, mindre du skriver. Nej, men okay. Ja, det ligger lidt akavet. Filmer du? Ja. Pas på, Flemmer. Fordi hun er lidt ond mod Flemmer. Skal det ikke ondt mod den? Hvis jeg får ondt mod den, så er jeg smækket ned med en jernstak. Det er ondt. Meget ondt. Rationalisering af liv. Er hele historien Er hele historien fiktion? Ja. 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 Det er jo ikke sådan noget, der er sket i virkeligheden. Nej. Jeanette inddrager jo sådan personlig erfaring. Men Med hvad? det sagde du sgu da, det du skrev. Nej. Jo. Ja. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Jeg har bare inddraget lidt om mig selv i Emma. Det kan man ikke undgå. Jo. Nej, du har da også Bille er overhovedet ikke som mig. Du har da også lavet sådan, du har selv bygget bil op, ikke? Ja. Sådan er han jo ikke i virkeligheden. Tror jeg ikke. Nej. Det ved vi ikke. Men Bille er jo ikke mig, Bille er jo en anden Nej, person. men det siger du jo alligevel. Haha. Der er jo ikke noget af mig. Du siger jo også, at den billede på TT er kedelig.
Ikke også? Ja. At du bedre kan lide din egen bil. Ja. Ændre Men så, nej, så er det ikke mig. Så er det jo bare en anden person, der er sjovere end den bil. Se, der er forskel. Men du har selv lavet. Du kan hoppe op. Du har selv bygget ham op. Okay. Hvis jeg skal sige noget, så er David mere som mig end Bill. Oh my god, jeg tør snart ikke være ham mere. Det er noget voldsomt. Ja. Hallo! Er du dum, mand? Så er det bare Orgasme. Hvor fanden står det hen? Nej, det skal være mig, der siger det. Fordi jeg tænker på det. Yndlingssted i historien. Helt klart. Beep. David og Emma. I kan fandme godt med jer. Wow. Fandme Wow. ramt. Var man Fandme genial? klamt. Eller var man genial, da man var Nej. David? Jeg tror, man var sådan ybergenial. Men Fandme psykopat. ja. Nej, det bedste sted i historien. Det bedste. Det er en kreditkortet. Nej, jeg har da fået kæft. Men hvad er det så? Jeg ved ikke, hvad det er. Slut. Alle de gange, hvor Bill er helt sød. Det bedste post, det ved jeg godt, hvad er. Men sted? Det aner jeg virkelig ikke. Jeg ved ikke, hvad de er. Poolscenen eller hvad? Det er også godt. Ja, det kan jeg sgu gøre. Og de her, de er pænt uhyggelige. Hvordan startede Bill og Emma sporten? Hvordan var nu det var? Det var fordi, at hun havde vundet backstage. Ja, til en koncert. Og så har de snakket og sådan noget, og så var der ikke rigtig kommet mere ud af det. Nej, og så ville hende til en koncert igen. Forreste række. Og så havde han sagt til podcasten, at han skulle tage hende med i bagved. Ja. Og så kom de til at snakke sammen. Fordi at, han er ligesom sådan lidt fortrudt, han ikke sådan havde taget kontakt til der backstage, fordi han havde virkelig syntes, hun var virkelig sød. Nemlig. Men han har ligesom været lidt for meget svag. Det lød sådan lidt dumt og så. Lidt for meget svag. Lidt for svag til sådan at tage kontakt først. Men tænkte han. Fandme nej, men Jeg synes, det er så i dag i rum helt alene, og det finder jeg også ud af at sige. Ja, det kommer altså om det. Det